Baka! Baka! What? Your mom was standing by with a check that Mali did. Kan du se det nu? Ja. Sejler du skibet, Adams? Ja. Lidt til højre, Adam. Ja, du skal faktisk lidt til venstre. Du skal ramme den der, hvor det ikke er træer. Kan du se det? Lidt til venstre. Hvad skal vi? Ja, han går helt over øen, over på spidsstedet. Så sejler du godt. Ej, du skal lige lidt til venstre. Mand og venstre, Arlem. Ja, der er gået flot, Arlem. Når du begynder at flytte sig, så kan du se. Ja, der begynder den at flytte sig. Kan du se, den flytter sig bare nu? Nu sejler du lige. Nu sejler du godt. Det er det.